Salam. Det er ambalaya med æg, løg og hvidløg. Det er banan, saba. Usit, hvad hedder på dansk? Blæksprutte. Er det en blæksprutte? Den er tør. Tørfisk fra Filippinerne. Også den her. Jeg ved ikke, hvad hedder den her. Det ligner en sild. Daing og sapsap. Den her sapsap. Røgter det? Lugter. Tørfisk. Og derfor er jeg lyset til. Der er lidt en lugt. Tager de lugten? Ja, hjørne, du skal ikke der og lægge til det gamle lugt der. Ellers kommer til din tøj. Jeg troede, det var for hyggens skyld, at jeg tændte lys. Nej, tak. Jeg tror lige, jeg venter lidt. Du er meget velkommen. Det er jeg ikke sikker. Det er ris, ambalaya og tørfisk. Det går sammen. Og jeg er sulten. Talaga naman. Jamen, velbekomme. Tak. Vil du ikke smage, Ole? Altså, jeg venter lidt.